den 8. og sidste af de taktikker, som American Management Association identificerede i deres 2015-analyse blandt deres medlemmer, det er take it or leave it-taktikken, som også er en del af den konkurrerende strategi. Og faktisk så vil jeg lige tage fat i den, der hedder bulwarism, som er en afart af take it or leave it-taktikken. Nemlig, hvor at man kommer med et take it or leave it-offer, som ikke er egocentrisk og dermed konkurrerende, men som faktisk er samarbejdende og fair. Bulwarism blev oprindeligt opfundet, hvis man skal sige det, af Lemuel Boulware, som var vice president i General Electric og stod for deres overenskomstforhandlinger. Og han var træt af alle de her forhandlinger, hvor man starter i øst og, starter i, og den anden starter i vest. Så i stedet gik han ud og undersøgte markedet og fandt ud af, hvad betaler konkurrenterne? Hvordan er prisinflationen? Hvad med lønindeks osv.? Og så kom han simpelthen med en samlet pakke, som var fair og rimelig og markedskonform. Og så sagde han, det er altså jeres nye overenskomst. Take it or leave it. Problemet med bulwarism, det er, at den ofte bliver opfattet som kompetitiv og konkurrerende og egocentrisk. Fordi de fleste har det sådan i en forhandling, at man rent faktisk skal forhandle. Og det gør man jo ikke i en take it or leave it situation. Måden at håndtere en bulwarism på, det er selvfølgelig at være så velforberedt, at du faktisk kan identificere, om det modparten kommer med rent faktisk er fair og rimeligt. Hvis det er fair og rimeligt, jamen så kan en måde at håndtere det på, det er at spørge ind til, hvad er baggrunden for deres normer? Hvilke objektive kriterier har de brugt? Og du kan også prøve at komme med alligevel dit eget modforslag, og så se, om modparten går i dialog med dig om modforslaget. For gør de det, så var det jo helt take it or leave it alligevel.